så vælter korthuset. For vi kan ikke lukke verden ude. Vi tager alt ind. For når du er blandt andre, så fungerer dit sind som en sodavand, der konstant bliver rystet. Og når du endelig lander hjem igen og åbner den, så eksploderer du af indtryk. Vores sanseapparat er nemlig unikt i måden, vi opfatter verden på. Selv bladet kan være overvældende. Følelsen af vandet, duften af sæben, lyden af tandbørstning i kæben og følelsen mod mine tænder og hænder, der rører mig blidt på armen, kan føles som nålen mod min hud. Men falder jeg voldsomt, og hele kroppen står på skud, så mærker jeg ingenting. Konsistensen af mad og væske, teksturen af tøj, tekstiler, lyden af biler, lugten af parfume, lyset af gadelampen, der kommer til syne. Og for dig kan en familiefødselsdag være en hyggelig fest. For mig kan det være en stor test. Et hav af mennesker, der gerne vil give dig et kram. Noget, der ikke indgår i mit sociale program. Spørg først. Smalltalk, jeg ikke ved, hvordan jeg skal engagere mig i med dig. Og når jeg selv byder ind med noget, som giver mening for mig, så er det mig, der er for meget. Og går jeg før tid, så skal du bare vide. Så er det ikke for at være uhøflig. Men trækker jeg mig ikke, så nedsmelter mit system.